I Danmark hvidvaskes der for op mod 68 milliarder kroner om året. Omfanget af det her er efter min bedste vurdering stort, grænsende til det enorme. Vi vil afsløre hvidvaskernes metoder. Hawala er et arabisk ord. Direkte oversat betyder det overførsel. Men Hawala er også navnet på et verdensomspændende og uofficielt pengeoverførselssystem. En slags undergrundsbank uden noget hovedkontor, uden nogen officielle bankfilialer og uden nogen som helst nedskrevne spor af de milliarder af kroner, som strømmer gennem systemet. Hawala er et flere hundrede år gammelt system, der især er udbredt i Mellemøsten, Afrika og Asien. Når vi ser på Hawala-systemet, så har vi to forskellige Hawala-mænd forskellige steder i verden. Den ene får en mængde kontanter ind, og så ringer han til den anden om, at han skal udbetale lignende samme mængde til en tredje part. Og så er der sådan set ikke mere end det. Det, der er det geniale ved den metode, det er, at vi ikke kan se en reel transaktion mellem de to Hawala-mænd. Det fungerer i det skjulte, altså et anonymt netværk, hvor man er nødt til at kende nogen, der ved, hvor de her Hawala-agenter opererer. These are the places that you suspect can do money transfers through the Hawala system? True. Gennem forespørgsler i indvandrermiljøet har han fået oplyst en række steder i København, hvor man angiveligt kan overføre penge via Hawala-netværket. And what do you think would happen if one of us went to try and do a Hawala transfer? I think it would be too suspicious. Okay. Yeah. I would say they will trust somebody like me to try out. Hello? Hi, sir. Manden i rejsebureauet spørger hurtigt ind til, hvor Allah er fra. Are you from Syria? I am from Damascus. Yes. Yeah. And actually, I need to transfer money frequently, like every month. I would love to transfer to either to Syria or to Iran. I can send it to Iran, not to Syria. Manden i rejsebureauet bekræfter, at han laver overførsler til Iran, også af større beløb. And it doesn't matter with the amount if I bring you big amounts? No. No problem. You cannot guarantee because this transfer, that's illegal. Yes. In Denmark. Yes. Yes. So therefore, I cannot write it on the paper for you and you can, yeah. So just you can trust me and I can trust you. Allerede ved første besøg får vi bekræftet, at det illegale Hawala-system eksisterer i Danmark. Det næste sted, vi vil besøge, er en restaurant i Københavns Nordvestkvarter. Okay, now we go to the restaurant. Yeah. Allah har fået oplyst, at restauranten har Hawala-pengeoverførsler på det uofficielle menukort. كيف غالي؟ شو الأخبار؟ خلي لي إياك. بدي أسألك سؤال مو على الفراريج. بدي أحول مصاري لإدلب. Restauranten bekræfter, at de tidligere lavede Hawala-overførsler, men der er i øjeblikket problemer med deres samarbejdspartnere. صاحبي قال لي اسألك. المشكلة من هذا الشهر كنا نبعت عندهم حطوهم بالسجن. شو صار؟ كنا بالسجن الشهر كنا نبعت عندهم. اللي بعت لهم؟ اللي كنا نبعت عندهم كانوا يحاولوا يوقفوا بالسجن. والله العظيم وين كانوا؟ So he said very interesting thing directly. Yeah. He said, it is really difficult right now. Okay. And I was like, why? Yeah. He was like, everybody I collaborated with, they are now in prison in Denmark. Whoa. Okay. But he confirmed the Hawala system. Yes. He didn't say no, he said not now. Vi kører videre til næste sted på vores liste, som er et kombineret veksel- og rejsebyrå. Foreslår først en Western Union-overførsel. But I don't want within Western Union. There are other guys, they can give Hawala. I give money. هي التاج. دي السعودية صومالية حوالات. Yeah? هي التاج. وديك سوريا. إيه سوريا? Right. Where? They're all there in there.
Europe eller Europa eller via eller Somalia eller... Without ID. Without ID. Ja. Havala benyttes i vid udstrækning af immigranter fra Mellemøsten og Afrika, som sender penge til deres hjemlande via pengeoverførselssystemet. Men internationalt har der været flere sager, hvor Havala-systemet er blevet misbrugt til terrorfinansiering. So last stop for today. Yeah. Sidste stop på turen er en guldforretning på Nørrebrogade. See you. See you. هلا الأول دخل يجرب الأسبوع الجاي بس بدي أسألك أول كيف ترتيب وين تبصر أو بالشام أو إدلب. Også her får vi bekræftet, at vi kan lave Havala-overførsler til udlandet. Igen får vi at vide, at systemet er baseret på tillid. Okay, تمام. في عندك شيء ضمانه ولا خلص التجريب؟ لكن عن دولار. Og der rystes på hovedet af Allahs spørgsmål om garanti. Okay. كلمتك ضمانتك؟ الله يقويك. They couldn't give you any guarantee? The only guarantee, his existence in the market for 30 years without any problems. Okay. That's the way he explained it. Even without transferring any money today, we can more or less confirm that this Hawala system exists in Denmark. No doubts. We're definitely sure. Yeah. Rigtig mange af de her Havala-penge, hvis vi kigger verdensomspændende, så er det jo faktisk migrantarbejdere, der arbejder i andre lande, som jo ikke har en bankkonto, og sender dem til nogen, der ikke har en bankkonto. Havala-systemet er essentielt også for vores bander i Danmark, for alle, der sådan set lever i denne her skyggeøkonomi, og for at man ikke vil blive opdaget for, hvad pengene egentlig oprinder fra. Det kan for eksempel være, lad os sige, indtjente narkomidler i Danmark, som skal ud til leverandøren, men i stedet for at så påtage sig den fare og smule kontanterne, så bruger man i virkeligheden Havala-systemets effektivitet og betaler det nu koster at bruge Havala-systemet. Det verdensomspændende Havala-system håndterer milliarder af kroner. Og det helt særlige ved systemet er, at det ikke efterlader sig et papirspor. Der bliver ikke skrevet noget ned. Hvorfor tror du, Havala-systemet er så tilsyneladende så attraktivt for de organiserede kriminelle? Jeg tror, det er en nem og bekvem måde at håndtere penge på og flytte penge rundt på en måde, hvor det ikke er så nemt at spore, som tilfældet ville være, hvis det var i det traditionelle banksystem, hvor vi kan følge transaktionerne. Vi kan se en meget tættere sammensmeltning mellem økonomisk kriminalitet og organiseret kriminalitet, rocker- og bandegrupperinger, som ernærer sig ved narkotikahandel eller andre former for kriminalitet, benytter Havala-netværk til at sløre, hvad den oprindelige kriminalitet vedrører. Ifølge den anonyme kilde har myndighedernes forsøg på at dæmme op for hvidvask styrket Havala-netværket. It's getting bigger because the banks are getting harder, both in Denmark and in all Europe. Yeah, they say, because money laundering, no, because they want to digitalize the money. And this way, they're really making the groups, Havala groups stronger. There's now a lot of people that use them. It's just going to be more expensive to use the Havala, but it's going to get bigger. Even the government getting smarter, the people don't get smarter. Myndighedernes muligheder for at kontrollere Havala er ikke eksisterende. Og det er det ikke, fordi at Havala-mænd er ikke registreret nogen som helst sted. Du kan ikke slå op på nettet og så google for the local Havala-mand. Det kan ikke lade sig gøre. Dem, der har brug for Havala, de kender Havala-manden, og over tid så får han opbygget sit renommé som en god Havala-mand.